Godmorgen. Jeg hedder Morten Villadsen. Jeg er byrådskandidat på borgernes liste i Frederikssund. Jeg synes, det er vigtigt i den nuværende valgkamp at understrege, at det er borgerne, der vælger byrådet, og ikke byrådet, der vælger borgerne. Jeg var til et vælgermøde i går, hvor jeg synes, det kom meget godt til udtryk, at det nuværende byråd ikke tager opgaven helt så seriøst, som de burde. Vi burde måske vente om at sige, hvad kan kommunen gøre for borgerne, og ikke omvendt. Idrætsområdet er et meget godt eksempel, hvor borgerne ser det som ikke særlig givetigt og særlig godt, det vi har. Derfor synes jeg, at det måske er på tide, at vi får saneret området og fundet ud af, hvad vil vi satse på i Frederikssund. Kommunen skal ikke bare bygge bygninger, som borgerne så selv skal fylde ud. Kommunen skal være en del af det hele. Rent konkret tror jeg, man skal ansætte eller være lidt visionær på området, og måske få ansat et par idrætskonsulenter, som kan hjælpe foreningerne med diverse regler, hvordan kommer vi bedst rundt. Er der eventuelt EU-tilskud, der kan søges? Er der store sponsorer, der hænger på træerne, som man kan trække erhverv og idrætsliv sammen? Erhverv bliver også ufattelig vigtigt for Frederikssund fremadrettet. Vi skal have skabt flere arbejdspladser, og det er jo nu engang nemmest, hvis det er private arbejdspladser. Så koster det ikke kommunen noget, man bliver derimod en indtægt. Børne- og ungeområdet skal vi have gjort noget ved. Når jeg går rundt i bybilledet, jeg har boet i Frederikssund siden 2006, og hvis en ung på over 15 år spørger, hvor hun skal gå hen, så aner jeg det faktisk ikke. Det synes jeg er skræmmende. Der er mange gode foreninger, men hvordan får vi dem integreret i for eksempel SSP-samarbejdet? Hvordan får vi kommunen, foreningerne, politi, skoler, alt til at trække i samme retning? Det er det, vi skal arbejde med som politikere. Vi har en mega opgave for at give vores by det DNA, som vores børn og børnebørn skal føre videre. Frederikssund er i dag ikke en by, man snakker om, men en endestation på S-togsnettet. Lad os gøre den endestation til en visionær, stor by, hvor det nye Vænge bliver trækplasteret for nye virksomheder, og hvor det kulturlivet bliver en magnet. Jeg tror på Frederikssund. Jeg tror rigtig meget på Frederikssund. Giv mig din stemme, og vi ser, hvad der sker. Tak fordi du så med.